Michael Claesen fra Optane. Jeg sidder sammen med Anders Winther Larsen, som er både ejer og direktør for Kendt Højtryk. Anders, tak fordi vi måtte komme. Ja, velkommen til. Og tak fordi du er kunde i Optane. Det er vi faktisk rigtig glade for. Vi sidder her i dag på grund af flere ting. Det er ESG. Ja. ESG, som kommer til at ramme os alle sammen, både som forbrugere, men især også danske internationale virksomheder. Det kommer også til jer. Hvad enten vi ved det eller ej, så er det den vej, det går. Det kommer til at gå den vej. Ja. Og vi ved jo alle sammen godt, at det har noget med vores CO2-aftryk at gøre, vores udledning. Og især når man er en produktionsvirksomhed, så bliver man jo også, hvis ikke direkte, men indirekte ramt. Hvordan er I ramt i dag? Kan du fortælle det? Jamen, vi er jo ramt på den måde, at vores kunder er ramt af det, før vi er blevet, og det betyder så, at jamen, det drypper ned på os. Ja. Vores kunder begynder at stille krav til os, som vi før ikke har været opmærksom på. De vil have tallene på CO2-udledningen, og hvordan vi ellers håndterer de andre bogstaver i ESG. Og det gør så, at vi måske før tid ser os nødsat til at gå all in på ESG. Ja. Og har så nu også et aktivt fokus på det. Ja, ja, I er jo faktisk... der er mange, der arbejder med det, men I har været decideret fokuseret på at være tidlig ude og kunne få faktisk lavet en rapportering på jeres data ud af BC. Altså det vil sige visualisering af jeres data for at vise det her aftryk. Og der har vi haft en partner med, som hedder Bevo, og som har været med sammen med os, kan man sige, på BC-siden og afhjælpe med at få leveret data. Bevo på fortolkningssiden, ud fra, nu bliver det teknisk, men det her EFRAG, eller det europæiske lovgivningselement, i forhold til de lovkrav, der ligger omkring en virksomhed som jer. Ja. Og der kan de jo tolke på de data, som man leverer ind til den portal, og visualisere det, og danne den her rapport. Hvordan har det forløb været ved jer? Det har faktisk været helt fantastisk. Okay. For det første, så sidder vi jo egentlig i en lille organisation med meget begrænsede ressourcer. Og det her, det var egentlig et tema, som vi havde meget, meget lidt kendskab til. Men med den pakke, vi fik fra Bevo, så fik vi med et minimum af ressourcer og anstrengelser et resultat, som giver os de fornødne data, som vi bruger for, både over for os selv og for den kommende revisionspakke, som vi ved kommer, men vigtigst af alt over for vores kunder. Ja. Og det gør, at vi nu kan oplyse de ønskede CO2-tal. Men altså, det viser så også, at der er nogle punkter, som vi ikke internt har været opmærksomme på, men vi nu kan se, der bør vi nok sætte ind og lave de forbedringer, som måske ligger lige til højre ben. Jamen, dem laver vi nu, og dem, som ligger lidt ude i fremtiden, jamen, dem må vi få kigget på, når det kommer. Ja. Med den integration, vi har til Bevo, og kan man sige, den proces, du har, hvis ikke du havde det, hvad skulle der så være sket i jeres virksomhed? Hvordan havde du så grebet det? Jamen, det ved vi faktisk ikke. Fordi det har været, for os er det så stor en opgave, eller synes at være så stor en opgave, at vi jo i første omgang er gået til eksterne konsulenter, som alle sammen har haft nogle bud på, hvordan man kunne gøre det. Men det er alle sammen involveret en frygtelig masse ressourcer her fra huset af, som vi ikke internt har. Så den pakke, vi har fået her, har været en meget, meget stor hjælp for os, med minimum indsats. Ja. Jeg kommer sådan til at tænke på, nu har du en del leverandører også. Ja. Og du er jo et eller andet sted også selv leverandør. Med de data, du får nu, og med det, du kan se i din rapportering, hvor du jo også kan se din leverandørs aftryk på det produkt, du kommer med, kommer du så også til at kigge på dine leverandører og vurdere dem ud fra det aftryk, de kommer med? Jeg er sikker på, at det er noget, vi på sigt kommer til at gribe fat i. Ja. Og det er også, nu når vi har møde med vores leverandører, så er det også blevet et emne, vi taler om. Og det er jo et nyt emne, det er jo ikke noget, vi har talt om for 2-3 år siden. Nej. Men nu har vi ligesom fået det visualiseret. Nu kan vi på den enkelte leverandør se, hvordan deres produkter, hvordan de påvirker vores CO2-aftryk. Ja. Så det er meget afslørende på en eller anden måde. Men samtidig med, så er vi også bevidste om, at det ikke er noget, vi kan gå ud og ændre fra dag et af. Men det bliver noget, vi alle sammen kommer til at have fokus på. Ja. Og det er en snak, vi tager med vores leverandører. Ja. Og det er jo så, det kan man sige, det er jo så på den ene side. Så har vi så den anden side, det kan man sige, det er jo din salgsside.
Det organisatoriske processen internt hos jer, det vil sige, at I kommer til at spare en del tid på det, automatisere det i forhold til de data, I har, og den rapportering, der skal ske. Det er jo godt. Det næste, der er så rent salgsmæssigt. Kan I differentiere jer på nogen måde? Og næste spørgsmål vil så også være, bliver du bedt om at aflevere noget på ESG-siden i dag til de kunder, du har? Det er helt klart, at med de offentlige kunder, vi har, er vi allerede blevet bedt om det. Det står simpelthen i de aftalepapirer, vi laver, at det skal være fokus på det, at vi skal aflevere nogle tal. Vi bliver også trykket af store internationale virksomheder, som allerede nu stiller krav til os som leverandør om, at vi skulle kunne opfylde forholdsvis mange punkter i den store ESG-pakke. Så vi bliver nødt til at kigge på det, vi bliver nødt til at have fokus på det. Så det vil jeg også anbefale andre at gøre. Du kan lige så godt tage tyrene ved hornene og komme i gang med det her. Ja. Fordi løbet det kører, og du kan lige så godt komme med fra starten af. Tak skal du have. Tak for det. Selv tak.